Det er meget bedre musik, det her. Det passer lidt bedre til. Ja, glædelig 1. december. Når jeg så optager det her, så er det så ikke 1. december, men vi har juleskins på alligevel. Jeg har fundet alle mine juleskins. Favorite dem. Jeg tror jeg, det går være, jeg glemte nogen, men nu, ja, det er det umiddelbart dem, jeg har. Og det samme med backblings og pickaxes. Eller sløjfer måske i jule. Men den passer til alle juleskins, føler jeg. Og så er der simpelthen noget unvolted duos. Jeg har ikke nogen marker, i hvert fald ikke lige nu. Så må vi se, om jeg kommer en senere. Ellers så... Så går bare ind og solo. Solo duo unvolted. Leger lidt med nogle gamle våben og kommer i julestemning, tænker jeg simpelthen. Kæmpe hastig reklame til mig selv. Kode kønner ind i itemshoppen. Nu kommer der snart et nyt battle pass. Det gør der i morgen, når I ser den her video. Hvis I ser den på dagen, da den kommer ud. Det er spændende. Og event, så skal I huske. Det bliver altså godt, tror jeg. Håber lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg håber på i næste sæson. Jeg håber på noget julesæson. Det har jeg manglet. Det var, havde vi ikke sidste år. Så. Det kunne være fedt, om med sådan en julebattle pass. Oh, det lægger selvfølgelig lidt op i. Det skal jeg lige huske. Der er jo ikke rigtig nogen julesteder på mappet. Så vi tager bare lidt forskellige steder. Man kunne lande deroppe. Det er det med i julet, tror jeg. Ej, hvorfor er det ikke Crackshots hus er der? Det kunne også have været lækkert. Det havde passet rigtig godt til. Nå. Vi er i dag allerede landet ind her. Så lander jeg lidt små sent. Og jeg har ikke lige fundet våben. Det er da også trælt, der ikke er noget våben nedunder. Det er god start, god start. Glædelig jul! Han har ikke noget juleaffe på. Det er skandale. Hvad er det, du laver, mate? Det er lige fanden med at dø af det der. Ej, hvis jeg bare lige havde våben. Han var en easy kill ham der, men der var ikke lige noget våben. Det er ikke så godt. Jeg tror, der er en RPG der. Den er ikke. Den er i spillet normalt. Det er så hacks. Der er ikke meget jul over det. Eller det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er. Deres skin loader ikke rigtig ind. Jo, nej, det er mystik. Okay. Er der virkelig ikke nogen, der har juleskins på? Jeg ved godt, det er den 30. november lige nu, men... I morgen, drengene, så er det altså 1. december. Det her, det er altså mit yndlingsgame over. Lidt ærgerligt, det er solo, men... Det er altså... Ej ja, det er, man bare kan lege med alle mulige ting, som ikke er i spillet normalt. Det er så dejligt. Så skyder du mig? Jeg prøver lige at komme og redde dig. Wait, når den er allerede i gang, sådan den. Super, så der ramte ikke et eneste skud på det der. Det er jo en god start ellers. Det er jo, det kan man ikke klage over. Okay, han er da kommet lidt højere op, er han ikke? Galactus her. Nej, måske ikke. Han er sgu lidt langsom. Ej, jeg skal til mist. Ja, det er et godt sted. Spændende hot drop. Det er sådan en juleby. Det minder lidt om Happy Hamlet på det gamle map. Jeg tænker, det må være the way. Det er sådan lidt... Ja, det er måske ikke meget jule over. Det ligner lidt sådan nogle julehus, synes jeg. Fedt. Wait, det er Caddy Launcher. Okay, jeg skulle lige tage brok mig. Okay, fedt nok. Jeg tænker, det er en granat launcher. Jeg fik et kill. Kæft, jeg er god. Wait, det er Maiden, som jeg nakker for. Fisk jeg i bedre våben. Åh, han stoppede. Okay. En hævesniper. Ej. Det havde kunnet et eller andet. Ej, du må ikke tage langt fra den der. Det skal ikke det optimale no-scope våben, det her. Ligesom om, at en hunting rifle har været bedre. Den rammer simpelthen ikke. Jeg kan ikke bygge. Og der er en charge. Det synes jeg ikke, det er fedt. Så fuck it. Hvordan? Dommer? Jeg skal da... Okay, super. Der var den ene, der.
Please, jeg har nogle raketter. Det vil jeg altså gerne. Kom til at tænke for 2, det er ikke ud, så. Eller er det? Hvad er de her rocket, jo? Jeg har sat, det er sats, det her. Det kan måske ikke... Det kunne have gået rigtig galt, det der. Det er så først lidt træls. Ouch. Jeg synes ikke, min no-scope-stil lige præcis sidder der. Wait. Hit it. Så har jeg bare ikke så meget liv. Hvilket jo. Det kunne da have været meget lækkert med lidt liv. Lad os lige tage herover. Hallo. Thank you. Det er også okay. Au. Jeg tror, at den ligger inde i ens væg, men jeg kan få færdig den. Åh, nej. Jeg kan lige have nakket den ene. Ham der, for eksempel. Så er der nemlig kun en tilbage. Lige så han lige har nogle rocket her nu. Han døde i zonen, gør det, ikke? Det er jo ikke trickshot. Jeg føler virkelig, at jeg gjorde forsøg i det game. Der fandt jeg faktisk den der catalogen. Til sidst, jeg spillede det her, der spillede sådan flere timer under at finde den. Ja, okay. Men glædelig jul til alle sammen. Skal lige... Nu gør vi sådan her. Sådan her, og så... Så går vi. Og der. Egentlig fået nogle gode søndagsgaver. Hvis man får sådan noget. Det, jeg fik bare penge. Fordi jeg er en af de her typer. Jeg ønsker mig ikke rigtig noget. Så ja, det var penge. Og det var faktisk lidt luksus. Så fik jeg sådan en pakke sådan en pakke knubbers med. Jeg kan godt lide knubbers. Det smager altså mega godt. Så jeg er da fint tilfreds. Okay. Ej, han er da bedre med LMG end jeg var. Det er faktisk også mærkeligt, at den har den aldrig blevet sådan noget. Altså, det forventer jeg fra første dagen, det vil blive en eller anden POI. Det tror der er mange, der gjorde. Det er bare kæmpe scam. Men var han ikke der? Jo, hvor den fandme var den ikke så ikke ramt. Question mark. Hvorfor er det åbent der? Okay. Hvorfor er det åbent der? Oh my god. Okay. Det er så spildt. Det er også uheldigt. Åh, oh, det er dynamit. Det fandt jeg ud af i Wild West, at det smadrer fandme meget. Så det tænker jeg, det prøver vi lige at tage med. Der er så mange ting, man gerne vil. Altså, man kunne næsten spille utility only i det her, fordi der er så meget... Random shit, men... burde jeg prøve? Nej, det tror jeg da nemmere, hvis det faktisk var i solo og ikke i duo. Så tror jeg, det var mere muligt. Bum. Bum. Hehe. Nej, det er bare en. Nej, wait. Var det den anden to, eller var det den samme? Du var den... Fucking bitch.
Okay, jeg ser hvor langt. Never mind. Man er stadig ikke. Jeg har med HP Rift. Oh fuck. Han var op igen mit guld. Hader sorte køer. Ja, det ja. Okay. Super. Det gør jeg da også. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Alle kører ikke sort. Ej, det er det selvfølgelig ikke. Der er også nogle der er brune, og nogle der er sorte og hvide. Og se, den her RPG, den er god nok. Den er ikke i spillet. Men det er den anden altså. Snakker vi aldrig nogensinde om. Vi kører bare efter ham. Not getting away. Okay, så jeg kan kit launch. Hvor fanden var det her? Var det længere? Wait, jeg markerede en kit. Er det igen væggen, jeg markerede den et eller andet sted, fordi det er jo ikke at låte ind, eller? Er jeg bare blød? Så har de taget den af riftet. Måske. Sniped! Nå. Kunne være. Jeg vil gerne have en... Klingers? Næh. Yeah. Jeg vil gerne have en en caddy launcher. Oh, lige lader jeg med det der. Så derop. Kan hun nå derop? Nej. Jo. Jeg er bare en snapper. Men jeg faktisk også gerne vil have i sådan en zone her med det. Kun bare den nej. Havde han sniper heroppe? Ja, det havde han. Med dynamit. Jeg tror han er alene ham der, så tror jeg der sidder to der. Så altså jeg... Nej, det er dem. Nej, okay, det er de samme. Ej, det var dårligt det der. Men han er... Wait. Er han med... Wait, what? Question mark? Hvem... hvem har jeg... Jeg knockede en. Så... Han tog der, så... okay. Det forstår jeg ikke helt. Okay, jeg gemmer det lige lidt mere. Ej, det er for meget. Hvad fanden har jeg gang i? Ej, okay, jeg kunne ikke se, hvor det lander til den. Nå, der er jeg hånden med, når den riftede. Okay. Nu synes jeg, du skal lade være. Jeg ramte ham med en no-scope i luften, da han glidede. Tror jeg, var det ikke? Var glidede han ikke der? I don't know. Det var... Ja, wait. Jeg skal lige... Sådan der, vi bliver lige en platform. Og så... Nej, og så gør vi... Sådan der, og så... Sådan der! Kunne være fedt, hvis det var i hovedet, men altså... Så choker jeg mit dynamit hver gang i, man. Jeg havde et job. Kan jeg bygge med... Nej, det kan jeg ikke. Det kunne være så fedt. Nå. T-
tænker simpelthen, det var det for den her lille video. Hvis du kunne lide den, smid den meget gerne et like. Abonner på kanalen, det vil så kæmpe stor pris på. Og så må jeg bare have en rigtig, rigtig god dag. Og en god 1. december. Glædelig jul. Godt event. Og glædelig ny sæson om i morgen. Yes. Skide godt. Ha ha, hej.